İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse en anden en anden publikum publikum hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kaptajn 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 omsorg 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 alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kaptajn kaptajn omsorg omsorg
Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. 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 Kyst. Kyst. Kyst.
Kyst. Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. Kopi.
kopi, kopi, boble, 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 boble. Forsigtig. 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 Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Juli. Juli. Hule. Hule. Cirkus.
Zirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig.
Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom.
Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Ønske. Ønske.
Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke.
Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde.
Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. Vane. Vane.
Vane. Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. Tung.
tung, tung, skjule, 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 skjule. Vandring, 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 vandring. Frustrere, frustrere. Yderligere, yderligere. Hammer, hammer. Lommetørklæde, lommetørklæde. Had, had. Høre, høre. Himmel, himmel. Tung, tung. Skjule, skjule. Vandring, vandring. Historie, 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 historie. Ferie, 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 ferie. Ærlig, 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 ærlig. Et hospital, et hospital, et hospital, et hospital. Sulten, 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 sulten. Skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig. Gør ondt, gør ondt, gør ondt, gør ondt. Hvis, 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 hvis. Vigtig, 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 vigtig. Indfører, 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 indfører. Historie, historie. Ferie, ferie. Ærlig,
ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Søg. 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 Sprog. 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 Ø. Ø. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Vær godt. Vær godt. Søg. Søg. Sprog. Sprog.
Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Ignorer. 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 Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Ignorer. Ignorer. In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. Læge. Læge.
Læge. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. Nævne.
Nævne. Nævne. Midten. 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 Magt. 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 Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik.
øjeblik, penge, penge, bevægelse, bevægelse, bevæge sig, film, film, skal, skal, søm, søm, brug for, nabo, nervøs, aldrig, avis, pen, ingen, ingen, højlyd, varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Nabo. Nervøs. Aldrig. Avis. Pen. Ingen. Højlyd. Varsel. Olie. Enkelt gang.
Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Palads. Palads. Palads.
Palads. Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække.
Foretrække. Foretrække. Præmie. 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 Offentlig. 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 Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe.
Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor.
Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhöflich. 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 Sieu. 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 Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhöflich. Uhöflich. Sieu. Sieu. Seile. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. Tidsplan. Tidsplan.
Tidsplan. Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Døm. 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 Tjene. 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 Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. Råbe.
Råbe. Råbe. At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden.
siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted.
Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Stå. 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 Trin. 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 Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. Dum. Dum.
dum sådan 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 solrig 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 lever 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 sød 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 svinge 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 bor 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 stadig stadig mærkelig mærkelig strække strække dum dum sådan sådan solrig solrig lever lever sød sød svinge svinge bor bor tage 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 smag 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 taxa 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 underviser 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 fortæl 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 forfærdeligt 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 in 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 teater teater
Teater. Teater. Tyv. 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 Tænke. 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 Tage. Tage. Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen.
igennem. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat.
Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. Vente. Vente.
Vente. Væg. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væg. Væg. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. Endnu.
Endnu. Endnu. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung. Zigzag linje. Zigzag linje.